Vi er endelig ankommet til Lolland. Er du ikke så rød, Annika? Nej, det er det. Tortilla med grøntsager og min hjemmelavede kop. Så har vi fået nogle mormor, og så har vi planlagt, at vi tager til Middelaldercenteret. Og det er, man skal booke billetter, eller sådan noget. Det finder du ud af. Party, det er Middelaldercenter. Party, Middelaldercenter. Drik mjød. Vi skal ud og holde lidt Divo party, men... Ja. Rebecca. Philip. Hvad er der? Så vi kører lige om et øjeblik. Men var på alle klar. Skal vi se, hvor forberedt er gang fra? Ja. Så er vi kommet til Middelaldercenteret. Det er vi nemlig. I liv. Ja, men vi er klar. Middelalder. Har I været der før? Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Jeg har set det en enkelt gang. Er det fedt? Altså, jeg røde turnering var det fedeste. Jeg ved ikke, hvornår det er. Men det finder vi ud. Tror du, man kan få lov at Det ved jeg ikke. Here's hoping. Yeah. Prøv at se det her. Det er fucking cute. Jeg skal lige op og join. No. Gå op og hold Sebastian, så I går de 3 par af mig i baggrunden. Og det er mit udsyn fremadrettet hele ferien. Bare de 3 par, der går foran. Og mig, der bare filmer bag. Og Mika, de stopperne er gået. Jeg mener det, de stopperne er gået. Og Tina, hun flasher igen. Jeg flasher igen. Nu er det bare bagen. Det er en fin størrelse, den er ikke så stor. Det er i hvert fald en kæmpe hest. Okay. Mega. Mega. Jeg gider ikke alle jeres billeder, mand. Det skal filme. Du skal med alle sociale medier bliver til film og ikke billeder fremtiden. De var organiseret. Det er det, jeg savner ved landet. Det er de udsigter, man får. Bare sådan random. Bare lige en kanon. Det bliver bedre. Nej, jeg håber ikke, det er lort her. Nej, det er bare jord. Vi skal sådan holde en stram, så skal lave det. Jeg tror, det var en, der var mig. Nej. Var det nu, så Ja. Så har vi set igen i en time. Tine, fortæl lige, hvad jeg gjorde. Ja. Philip, han callede ved, at hvis han begyndte at lave smut, eller slå smut i søen, så vil alle de andre mænd her begynde på det. Ja. Og min kære kæreste var den første, der hoppede med på den. Benji er stadig her. Og Sebastian har det gjort, at han er blevet reddet væk. Ja. Han blev reddet væk af sin kæreste. Ja, han er blevet simp nu. Ja. Det er jo fordi, at den er for mange år siden. Han burde ikke sidde fast. Den har været i krig. Den var over mod huset derovre. Michaels og Tines nye hus. Vi laver krig. Ja, men Vi altså... har floden. Det er jo Miami i gamle dage. Jeg tænker slagskib, den der allerede været sunk. Ja. Det er det før kampen. Miki træner bare bitslam. I det ene hjørne på en kampvægt på 70 kilo har vi Sebastian. Jeg ved ikke, hvor meget du vejer. Og Benjamin, jeg ved ikke, hvor meget du vejer. 90 kilo. Og Michael på 16.000 ton. Let's go. Ved du, hvad det går ud på? Åh, kæmpe. Bare så. Jeg tror, det handler om at gribe i natten. Det er capture the flag, jo. Så er vi kommet på sektionen. Sektion 12. Vi sidder. Green stolthed.
one is difficult is the second one where you have to walk the golden hatch. Kom igen, Svende! Godt spillet! Four dances, and each time the knight will try to break. Danmarks nationalfugl. Til min dagens turnering, I kan også pansætte med en brug for. Værsgo. Men det er ikke den eneste præmie, fordi... Oh my god, vi mødte Svane på vejen, men vi fik ikke hans autograf. Ud Svane. Men han hilste på os, og de var bare skinnerne. Du sagde nej. Det er hende, det bliver nu. Okay, til sidst, okay? Bare sådan, ja, står man bare der, et par, og de alle sammen griner bare. Nej, selvfølgelig. Jeg står med dem. Øj! Lad dem nu være. Sebastian, oh shit. Sebastian tabte bueskytten, så han skal i coach hour. Og Mia der købte merch. Svane merch. Svane! Vi har Svane-fans på Lolland. Svane! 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 Det kommer til at være den nye running gig i noget tid. Svane! Svane! På sådan en villa. Svane! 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 Svanes fød. Så vi kommer hjem igen. Så ser fodbold. Jeg er sådan helt bash. Så bare gøre det. Ja. Så er vi på poolen igen. Det er faktisk rigtig sjovt. Nu er vi alle sammen i poolen. Og drengene har simpelthen valgt, at de har smidt ud af badebukserne. Så... Nej. Så der Det betyder... Eller hvad? Prøv lige at give mig den der tagning. Nu er jeg lige mange for. Benjamin er bare sendt. Ja. Det man lige skal fuck ind om. Det er en drone. Vi spiller Tanagit i dag. Vi er lige pejlet ud. Vi er ikke sponsoreret i Iskar. Forstår det. Nå, jeg er bare hos min familie, plejer bare at spille sammen, hvis den er på en, så rykker man for eksempel en brød.